Og så slår jeg over i dansk, så Louise Tirstrup Thomsen kan forstå, hvad jeg siger. Hun er forsker tilknyttet Sten og Diabetes Center Copenhagen, og hun arbejder med projektet Generation Healthy Kids, hvor formålet er at fremme sund vægt, udvikling og trivsel hos børn. Louise, ordet er dit. Værsgo. Nej. Er der lyd? Nu er der lyd. Super. Jamen, jeg kan desværre ikke holde oplægget på færøsk, så jeg håber, I kan leve med dansk. Jeg hedder som sagt Louise Thomsen. Jeg er forsker ved Sten og Diabetes Center Copenhagen, som er et hospitalsbaseret forskningscenter i København. Og jeg er kommet i dag for at fortælle jer om det her projekt, som vi laver nu, der hedder Generation Sunde Børn. Og det er ikke et projekt, jeg laver alene. Vi er en stor gruppe af forskere fra 4 forskellige forskningsinstitutioner. Sten og Diabetes Center Copenhagen, hvor jeg sidder. Center for Klinisk Forskning og Forebyggelse. Og så Syddansk Universitet og Københavns Universitet. Ja, jeg er selv involveret i den del af projektet, der arbejder mest med mad og måltider blandt børn. Men jeg vil i dag give jer sådan et bredt indblik i hele projektet, hvor vi arbejder både med børns bevægelse og børns søvn og digitale vaner, og så deres madvaner. Jeg har en baggrund i folkesundhedsvidenskab, og jeg har arbejdet i 3 år med de her projekter, der handler om børns trivsel og sundhed. Og derudover så har jeg arbejdet de sidste 12 år med forebyggelsesprojekter generelt. Ja. Så jeg er rigtig glad for, at jeg har fået muligheden for at komme her og fortælle i dag. Så jeg vil starte med at fortælle lidt om, hvorfor vi overhovedet laver det her projekt, hvad er baggrunden for det. Så vil jeg fortælle sådan overordnet om projektet generelt, og gå lidt mere ind i nogle af de sådan specifikke interventionskomponenter, blandt andet med fokus på, hvad vi laver med fokus på mad, og hvad vi laver med fokus på bevægelse. Og så vil jeg fortælle lidt om, hvad vi har lært indtil videre af at gennemføre sådan et her projekt. Og så vil der være spørgsmål til sidst, i slutningen af de forskellige oplæg. Så hvad går det her projekt overhovedet ud på? Det overordnede formål med projektet, det er at fremme sundhed, trivsel og læring hos børn i skolealderen, indskolingsalderen, så det er børn 6-11 år, vi fokuserer på her. Og noget af det, der er baggrunden for projektet, er, at vi ser en udvikling i overvægt hos børn, som er relativt lav i indskolingsalderen. Cirka 14% af danske børn i alderen 6-7 år har overvægt eller svær overvægt, men det stiger i løbet af skolealderen, så det er næsten hver 5. barn i udskolingsalderen, der har overvægt eller svær overvægt. Og samtidig så ser vi en stor social ulighed i det her, sådan så man kan se, at blandt børn, hvis forældre har en højere uddannelse, så er det kun cirka hver 10. barn, mens blandt dem, der kun har en kortere uddannelse, er det næsten hver 4. barn, der kæmper med overvægt eller svær overvægt. Den her ulighed vil vi rigtig gerne prøve at gøre noget ved. Samtidig så har der masser af undersøgelser i de seneste år, der er kommet ud, der viser en stigende mistrivsel hos danske børn og unge, og det er især hos de unge, og det er især hos pigerne. Det er noget, man ser også i mange andre europæiske og andre vestlige lande, og vi ved ikke ret meget om, hvad det her skyldes. Og vi ved heller ikke, om man kan forebygge den her udvikling ved at intervenere tidligt. Så det er noget af det, projektet også gerne vil undersøge. Så hvis man kigger på sundhedsadfærd hos danske børn, som du også var en lille smule inde på, forstår jeg, så er der ret mange børn, der ikke opfylder de anbefalinger, der er. Det ved vi har betydning for deres trivsel og for deres læring og for deres sundhed generelt. Så næsten 60% af danske 11-16-årige bevæger sig ikke nok i forhold til anbefalingerne. De spiser generelt, hvis man kigger på kostvaner, mindre frugt og grønt end anbefalet, færre fibre, mindre fisk og for meget sukker og salt og mættet fedt. Hvis man kigger på deres søvnvaner, så er der faktisk en tredjedel af 11-årige, der sover mindre end anbefalet. Og derudover så er der en stor andel af børn, der bruger rigtig meget tid på deres skærme. Så alle de her ting er noget af det, der er baggrunden for, hvorfor vi laver et projekt som det her.
vi ved, der er lavet rigtig mange studier af, hvordan man kan forebygge udvikling af overvægt hos børn og unge. Men en af baggrundene for Generation Sunde Børn var, at i 2021 blev der lavet en stor vidensopsamling i Danmark, hvor forskere samlede mere end 200 studier, der havde forsøgt at forebygge overvægt hos børn. Og resultaterne er faktisk ret nedslående, fordi selvom der er lavet så mange undersøgelser, så var der faktisk ikke rigtig nogen af dem, der viste en stor effekt. Så de fleste af de her tidligere projekter har primært foregået i skolen. De har fokuseret meget på enten kost eller fysisk aktivitet. Og der er ikke ret mange, der har forsøgt at gå ind i ligesom alle de forskellige arenaer, hvor børn er. Altså både i familien, børn er jo ikke kun i skolen, de er også i familien, de er også i SFO'en, de er også ude i lokalområdet. Og der var konklusionerne altså i den her rapport, og i en anden stor undersøgelse, der kom ud samtidig, at vi er nødt til at prøve at gøre tingene lidt anderledes og tænke mere radikalt, hvis vi skal prøve at gøre noget for alvor for at fremme børns sundhed og trivsel og forebygge overvægt. Så det er så det, vi har forsøgt i det her projekt. Det ved så ikke, om det lykkes endnu, for vi er stadigvæk i gang. Men Generation Sunde Børn er et skole- og lokalsamfundsbaseret projekt, hvor vi laver det, vi kalder en multikomponent, multisetting intervention. Det vil sige, at vi forsøger at intervenere i mange forskellige arenaer og med mange forskellige komponenter på én gang. Og vi laver så det, der hedder et cluster-randomiseret forsøg. Det betyder et lodtrækningsforsøg, hvor der er 24 skoler, der var med, og der blev så trukket lod. Så 12 skoler får interventionen, og 12 skoler får af vores kontrolgruppe. Og det vi gerne vil med det her projekt, det er at fremme sund vægtudvikling og trivsel. Vi vil gerne arbejde med rammerne rundt om børnene for at gøre det sunde valg, det nemme valg, kan man populært sige. Så vi vil gerne væk fra, at man siger, at sundhed er et individuelt valg for barnet eller familien, og i stedet for arbejde med rammerne rundt om barnet. Og så vil vi gerne arbejde på en måde, der forebygger den ulighed i sundhed, som jeg var inde på i starten. Så lidt mere om, hvad vi mener med en multikomponent og multisetting intervention. Det vi mener, det er, at vi gerne vil, skal jeg se, om jeg kan få pointeren til at du. Vi vil gerne prøve at arbejde både med familien, hvor børnene jo lever en stor del af deres liv, skolen, hvor børnene tilbringer en stor del af deres tid, lokalområdet, som også har en stor betydning, og derudover så har vi også samarbejde på nationalt niveau, hvor vi har samarbejdet med forskellige eksperter, Sundhedsstyrelsen og Fødevarestyrelsen, som har været med til at bestemme, hvordan den her intervention skulle se ud, for at vi ligesom har været baseret på den eksisterende viden, der var i forvejen. Og så arbejder vi ud for det, vi kalder et systems approach, og det lyder sådan meget fint, men det betyder egentlig bare, at vi opfatter det her med børns sundhed og trivsel som en meget kompleks problemstilling, så der er rigtig mange faktorer, der spiller ind og hænger sammen, så man kan ikke sådan sige, nu gør vi det her, så fører det til det her, så har vi løst problemet. Det er meget mere komplekst end det, og derfor er man nødt til at gøre mange ting på én gang, hvis man vil arbejde med børns sundhed og trivsel. Så lidt mere sådan konkret, hvad er det så, hvor vi er henne, hvad er det, vi laver? Vi er i 3 forskellige regioner i Danmark. Vi havde 24 skoler med, der er 1 skole, der er faldet fra, så nu har vi 23 skoler med. Det svarer til omkring 2.000 børn, fordi det er første og anden klasserne, vi fokuserede på. Og der som sagt er der blevet trukket lod, sådan så vi laver interventionen på 12 skoler og tilhørende lokalområder rundt om skolerne. Og vi kører i 2 skoleår, så vi startede august sidste år, og vi slutter her til juni næste år. Det her er bare en lidt mere detaljeret tidslinje af, hvor vi er. Vi startede med et pilotstudie i 1 kommune, og så her, kan I se den røde her, der indsamlede vi data om børnenes sundhed og trivsel. Så har interventionen kørt her på skolerne siden august 23, og på kontrolskolerne, der foregår der så ikke noget. Og så har vi indsamlet data igen lige før sommerferien, og nu her til juni skal vi så ud igen og indsamle data om det hele så har virket. Så nu vil jeg så fortælle lidt mere om i praksis om, hvad det så rent faktisk er, vi gør. Vi fokuserer på 4 områder.
som var dem, jeg også var inde på i starten i forhold til sundhedsadfærd. Så det er mad og måltider, bevægelse, søvn og så børns digitale vaner. Og interventionen er ligesom lavet på sådan en måde, så alle de her interventionskomponenter, vi gør, skal bidrage til børnenes trivsel også. Så når vi for eksempel arbejder med mad, så er det vigtigt for os at arbejde på en måde, at det er ikke kun, at nu skal børnene også spise flere gulerødder, og det er vigtigt, hvad de får i munden. Det er også noget med at arbejde med mad som en måde at skabe fællesskaber blandt børnene, en måde til at fremme trivselen, at man er sammen om at lave et måltid, at man spiser det samme. Og det samme, når vi arbejder med bevægelse, så er det ikke kun et spørgsmål om, at børnene skal have pulsen op. Det skal også være med til at fremme fællesskaber blandt børnene. Så det er sådan det grundlæggende princip i projektet. Det her, det er sådan lidt busy slide, det er for at vise jer, at vi gør rigtig mange forskellige ting. Så her er det ligesom det de forskellige indsatsområder, jeg snakkede om, og det her er de forskellige arenaer, og så er det her sådan en oversigt over alle de forskellige ting, der er inden for hvert ligesom, felt. Men jeg kan ikke nå at komme ind på det hele i dag, så jeg vil fokusere på at fortælle om nogle af vores interventionskomponenter lidt mere i dybden. Så vi har en gratis skolemadsordning i projektet, hvor børnene får gratis frokost på skolen. Så har vi en bevægelseskomponent, som jeg vil bruge tid på, fordi jeg ved, det er noget af det, som I arbejder med, mange af jer, der sidder her i dag. Og så har vi en lokal samfundsindsats, hvor vi arbejder med lokalområderne rundt om skolen, hvor dem, der bor i lokalområdet, selv er med til at udvikle og implementere tiltag for at fremme børns sundhed og trivsel i deres eget område. Ja, så for at fortælle lidt om skolefrokost. Altså i Danmark, der er det sådan, at det allermest almindelige, det er, at børnene selv har deres egne madpakker med. Jeg ved ikke så meget om, hvordan det er her hos jer på Færøerne, men jeg har indtryk af, at det også er det, der er det mest almindelige her. Og det, der er med det er, at rigtig mange børn, de får fine madpakker med, og det er helt fint. Men der er en kæmpe social skævhed i det, sådan så vi ser, at de børn, som kommer fra udfordrede familier med lidt færre ressourcer, de får ikke altid nok mad at spise. Der er også nogen, der møder i skole uden at spise morgenmad, og det giver en kæmpe social ulighed i de forudsætninger, man har for at lære og trives i løbet af dagen. Og det er det, vi gerne vil arbejde med sådan en skolemadsordning her. Så det, der sker i projektet, det er, at børnene får gratis frokost på skolen 4 dage om ugen. Det bliver leveret til skolen, hvor der så, altså sådan, det er sådan, de hovedkomponenterne bliver leveret til skolen, men så bliver det færdiglavet på skolen, så det er friskt, når det bliver serveret. Men det bliver ligesom lavet med de eksisterende køkkenfaciliteter, der er på skolen, så det er ikke noget, der kræver sådan et eller andet vildt fancy, kæmpestort industrikøkken, fordi det har de fleste skoler ikke. Så det bliver lavet med de eksisterende køkkenfaciliteter, der er. Og det følger selvfølgelig de officielle kostråd, der er, så der er højt indhold af frugt og grønt, og der er fibre, og der er fisk, og der er bælgfrugter. Så den måde, vi så har gjort det på, for at, ligesom at gøre det acceptabelt for børnene, det er, at man kan sige, en skolemadsordning fungerer jo kun, hvis børnene har lyst til at spise det. Så derfor så har vi arbejdet rigtig meget med menuerne, med at det skal være børnevenligt, det skal være genkendeligt, men samtidig skal det også udfordre børnene lidt. Så det vi har gjort, det er i løbet af projektet, som jo kører i 2 år, så har vi bygget sværhedsgraden op, så vi startede med noget, som børnene nemt kunne genkende. Altså det kunne være gulerødsstænger. Nu har vi kørt i 1,5 år, så nu får de også rå broccoli eller jordskokker for eksempel. Så det er sådan, og vi oplever generelt meget, meget stor tilslutning til den her madordning. Altså børnene synes, at det er fedt, og lærerne synes, det er fedt, og forældrene synes, det er fedt. Og så arbejder vi rigtig meget med det her fællesskab omkring måltidet, som jeg nævnte. Altså børnene sidder i sådan nogle bordgrupper, så i stedet for at hvert barn sidder alene med deres madpakke, så sidder børnene i bordgrupper rundt om bordet. Der er det, vi kalder en bordhelt. Der er et barn, der hver dag præsenterer maden for sine kammerater, og er med til at servere maden og rydde op igen. Og man øver sig ligesom i det her med, at maden bliver serveret på fade, så man øver sig i det her med, når man, så hvis der er 5 fiskefrikadeller, og vi er 5 børn, så kan jeg ikke tage 2 fiskefrikadeller. Så det er meget sådan, der er rigtig meget læring i det også, og derfor er der også sat ekstra tid af til måltidet. Så det her med, at måltidet i sig selv bliver et læringsrum, det er et vigtigt princip i den her skolemadsordning.
Så har vi også arbejdet med madrelaterede aktiviteter i SFO'erne, af skolefritidsordningerne, hvor næsten alle danske børn i 1., 2. og de fleste også i 3. klasse går efter skole. Der har vi arbejdet med for eksempel bålmadsforløb, hvor børnene er involveret i at lave maden, og med sådan nogle madværksteder, hvor børnene også er med til at lave maden og servere for deres kammerater. Og det er alt sammen med i det her med at opbygge madkompetence, sådan så at man får en større forståelse, en større sådan, hey, jeg kan faktisk godt snitte med en kniv, og jeg ved godt, hvordan man laver bålmad med bælgfrugter i, for eksempel. Så det er en del af ligesom den samlede kostintervention. Så er det den fysiske aktivitetsdel. Der arbejder vi med det her koncept, der hedder Fit First, som jeg ved også har været afprøvet her på Færøerne i nogle af jeres skoler. Og det der ligesom, jeg ved ikke om I alle sammen kender det, så i tilfælde af der nu er nogle af jer, der ikke kender det, så fortæller jeg lige om det nu. Så det går ud på, det er, at der på skolerne bliver implementeret 3 ugentlige sessioner med fysisk aktivitet om ugen. Så det vil sige, normalt har børnene idræt 1 gang om ugen. Her der er det så Fit First 3 gange om ugen i stedet for. Og det der er, og det kører i de 2 skoleår. Og det der er konceptet med Fit First, det er baseret på 10 sportsgrene, eller for den her aldersgruppe er det 10 sportsgrene, som børnene typisk kender, eller i hvert fald har hørt om. Det er nogle af de mest udbredte sportsgrene i Danmark, så det kunne fx være fodbold, badminton, håndbold, volleyball. Og så de her sportsgrene blevet tilpasset til, at det er øvelser, der foregår i mindre grupper, hvor børnene ligesom alle sammen bliver involveret, og hvor pulsen kommer op. Så det er højintenst, man får sved på panden, og så er det samtidig lavet til, at det skal være involverende og motiverende, også for børn, som ikke har erfaringer med de her sportsgrene før. Og det er et koncept, som er udviklet af mine kolleger på Syddansk Universitet, og de har afprøvet det i rigtig mange forskellige settings, og altså også her på Færøerne, som jeg ved, I skal høre mere om senere i dag. Vores erfaringer i det her projekt indtil nu er, at det fungerer godt. Altså lærerne synes generelt, det er nemt at implementere. De får simpelthen sådan en manual, hvor der er beskrevet lektionsplaner, og så kommer de på kursus, hvor de afprøver aktiviteterne. Børnene tager generelt godt imod det af vores erfaring. Der er nogle børn, der i starten bliver lidt forskrækket over det her med, at pulsen kommer højt op. Altså, og det er okay, når hjertet banker hårdt. Men generelt, så tager de rigtig godt imod det. Og de får ligesom flere børn med, end de normalt gør. Det er det, lærerne fortæller os. Det, der kan være svært, det er at sørge sådan rent logistisk og få de her 3 lektioner passet ind i skemaet. Og så lokaler, altså du ved, det skal passe, og hvor skal 2. A være, hvis 3. B skal være her, og så videre. Og der er hver skole forskelligt, så der kræver det, at man ligesom får tilpasset. Jeg skal lige høre, hvor jeg er på tiden. Super, så er vi nogenlunde med. Ja, så var der mere, jeg ville sige om det. Jo, det jeg ville sige, det var, at derfor har vi på nogle skoler været nødt til at tilpasse en lille smule, så for eksempel i 3. klasse, så er der nogen, der skal have svømning. Så har vi fået tilpasset det, så der er nogle Fit First aktiviteter, der kan passe til svømning. Så er der på nogle gange, så skal de have en cykelprøve, så kan de ikke lige have Fit First. Der er rigtig mange ting, skoler skal, og mange ting, de skal kunne, så det vi kan se her, når vi skal implementere Fit First over 2 skoleår, hvor tidligere har den været implementeret i kortere tidsperioder på skoler. Der har vi været nødt til at lave lidt justeringer, for at det stadig kan lade sig gøre, men som så stadig er baseret på de her principper, der er. Alle skal være med, det skal være sjovt, og man skal have pulsen op. Derudover så har vi også arbejdet med aktive frikvarterer, hvor skolen har fået udstyr til at understøtte mere aktive frikvarterer, så det kan være sådan helt shippetov og kridt og bolde. Og så har vi været ude på skolerne i sådan en slags legepatrulje, hvor vi inspirerer til aktive frikvarter. Og så har der også været inspiration til mere aktive sommerferieaktiviteter, fordi mange børn er på SFO en stor del af sommerferien,
og især måske de børn, hvor forældrene ikke lige har råd til at sende dem på en camp. Og så har SFO'erne fået inspiration baseret på Fit First til mere aktiv sommerferie. Ja. Så vil jeg sige lidt om denne her lokalsamfundsintervention, som vi også har i projektet. Det, som det går ud på, det er lidt anderledes end de andre dele af projektet, fordi her der ved vi ikke på forhånd, da vi gik i gang med projektet, vidste vi ikke på forhånd, hvad der kom til at ske. Fordi denne her del af projektet går ud på, at de lokale aktører, dem der bor i området, dem der arbejder i området, dem der arbejder med børn i området, de får lov at bestemme, hvad skal der ske? Hvad synes I er de største problemer for børns sundhed og trivsel hos jer? Og så er de selv med til at udvikle idéer og indsatser og implementere dem, og så er det mere på det, der hedder Center for Klinisk Forskning og Forebyggelse, der understøtter den her proces. Så det startede med, det var, at vi lavede sådan en kortlægning af, hvem er der i det her område, der har indflydelse og interesse i børns sundhed og trivsel. Så det er selvfølgelig skolen, det er skolefritidsordningen, det er kommunen, det er alle de lokale sportsforeninger, det er de lokale Røde Kors, det er biblioteket, det er også de lokale erhvervsdrivende, i nogle tilfælde dagligvarebutikkerne. Så det er boligforeninger, hvis der er almene boligområder. Så det er meget bredt. Og så blev de alle sammen inviteret ind til en workshop. Det er en workshop, det lyder som. Det var bare et møde. Vi fik alle sammen sat dem om det samme bord. Og så blev de ligesom bedt om at prøve at lave en kortlægning af, hvad er det, der mest påvirker børns sundhed og trivsel i jeres lokalområde. Og det er det, der er nogle billeder her, så de her mennesker, de brainstormer på, hvad er det for nogle udfordringer, vi ser her hos os. Og så bliver det puttet ind i sådan et softwareprogram, og så tegner de sådan et kort. Og det er lidt for at illustrere det her, jeg sagde i starten med, at det er noget komplekst. Altså børns sundhed og trivsel er noget komplekst noget. Så det her er en måde at prøve at anskueliggøre, hvordan hænger det sammen. Så for eksempel så er der mange af de her områder, hvor de har meget store afstande. Så børnene kan ikke cykle til nogen steder hen. Derfor kan det være svært for nogle af dem at komme til fritidsaktiviteter. Så det kan være meget forskelligt fra område til område, hvordan sådan et kort her det ser ud. Og så på baggrund af det, så blev der så holdt en anden workshop, hvor de her lokale folk, de var med til at bestemme, jamen på baggrund af den her kortlægning, vi nu har lavet, hvad kunne vi så godt tænke os at arbejde med i vores område? Hvad for nogle indsatsidéer kunne vi tænke os at sætte i gang? Og de fleste steder har kommunen været med i den her proces, så derfor har der også været sådan nogle muskler til at gå ind og understøtte nogle forskellige ting. Så er der så blevet nedsat nogle lokale action groups, som er sådan nogle udvalg, der så har sagt, okay, den her idé kunne vi godt tænke os at arbejde videre med og gribe. Og de har så undervejs implementeret forskellige indsatser, som vi har så som forskere understøttet, sørget for at følge op, sørget for, hvordan gik det med det der, og skal jeg lige ringe til den, og fik I egentlig indkaldt til det der møde, men det er de lokale selv, der egentlig har gjort arbejdet. Og det har været meget forskelligt, så nogle steder har de indført sådan nogle sportsfredage, hvor de lokale fritidsforeninger kommer på besøg på skolen, for at øge kendskabet til deres forening blandt børn på skolen, og måske for nogle af de børn, som ikke går til en sport i forvejen, til at få øjnene op for, at det her kan man også gå til. Så er der lidt tilsvarende været sportsuger på nogle skoler med besøg fra de lokale foreninger. Andre steder har de arrangeret sådan nogle madlavningsværksteder for lokale familier i et udsat boligområde, hvor de blev inviteret ind til at lave mad sammen med deres børn. Og et sidste eksempel er, vi har fået lavet sådan et opskriftshæfte baseret på de retter, der er med i skolemaden, og hvor de lokale aktører de så har lavet sådan noget fællesspisning for seniorer og børn, hvor børnene så laver mad til de ældre borgere ud fra det her mad, som børnene kender fra skolemadsordningen. Så det er sådan nogle eksempler på initiativer, der er blevet sat i gang på den her måde. Så I kan godt se, at det her er jo en lidt anden måde at arbejde på end det andet, men de to måder supplerer hinanden ret godt, at der er nogle steder, hvor vi kommer og siger sådan, nu får I den her skolemadsordning, det skal implementeres, og her der er det mere sådan bottom-up, kan man sige. Ja, så evaluerer vi det her med en masse data. Som jeg sagde, så har vi indsamlet data i starten af projektet, i midten og i slutningen.
så slutningen er her til juni, og der er vi selvfølgelig vildt spændte på at se, hvad resultaterne viser. Vores hovedoutcome, det er, skal se om jeg kan pege med den her. Jeg ved ikke lige, hvor den er. Vores hovedoutcome, det er kropskomposition, altså simpelthen fedtprocent hos børnene. Så det er ligesom, det er det, vi bliver målt på. Og det er lidt svært, fordi 2 år er ikke særlig lang tid til at ændre det. Men derudover så måler vi også en masse andre ting, som efter min mening er mindst lige så vigtige, ikke mindst trivselen. Vi måler deres skoleperformance og deres kognitive funktion, deres kardiometaboliske sundhed, blandt andet deres kondition, deres hvilepuls, deres blodtryk. Og vi tager blodprøver og måler forskellige biomarkører for ernæringsindtag. Vi har spørgeskemaer omkring deres kostindtag og sådan en kostregistreringsdagbog. Og så får børnene en bevægelsesmåler på, der måler deres daglige bevægelse. Så der er rigtig, rigtig mange data, og det er jo fordi, det er et rigtig stort projekt. Så der er mange ting, vi forsøger at ændre på. Derudover så laver vi også en grundig procesevaluering, hvor der igennem hele projektforløbet har været folk ude og observere, hvordan går det egentlig med de her forskellige ting, hvordan går det med at implementere Fit First i praksis, hvordan bliver skolemaden taget imod. Fordi man kan sige, at en ting er, om det virker eller ej, men vi vil også rigtig gerne forstå, hvis det nu ikke virker, hvorfor virker det så ikke? Altså, hvad er det, der gør det måske virker nogle steder, men ikke andre steder? Hvad er det for nogle barrierer, der er for at implementere så mange ting på én gang? Og det tager mig lidt over i det sidste, jeg vil komme ind på, som er lidt nogle af de udfordringer, vi har haft undervejs, og det vi sådan har gjort os af erfaringer indtil nu. Og en af de vigtigste erfaringer, jeg vil nævne, er, at altså, som I nok kan høre nu, har jeg forståelsen af, at der sidder mange af jer i dag, som arbejder på skoler og i børnehaver. Er det rigtigt? Og altså, det her er en virkelig stor mundfuld for de skoler, vi har med. Der er Fit First, der er skolemad, der er ud over det, så det nåede jeg ikke at nævne, men inden for skærm og søvn, der har vi et undervisningsmateriale, som skolerne implementerer. Vi holder workshops for forældrene om søvn og digitale vaner. Og så har vi hele den her dataindsamling, hvor skolerne er med til at hjælpe os med at understøtte, at vi gennemfører de her forskellige målinger på børnene. Så det er et stort arbejde for skolerne at være med. Og derfor er det også rigtig vigtigt, at vi som projekt ligesom forstår at tilpasse os til den enkelte skoles lokale kontekst, som jeg var inde på før med Fit First for eksempel. Så det er sådan, på den ene side er det jo godt med sådan et projekt, som forsøger at gøre mange ting på en gang, fordi det ved vi måske er nødvendigt, hvis vi skal gøre en forskel, men på den anden side, så kan det også blive rigtig, rigtig meget for dem, der står med det i praksis og skal få det til at ske. Så er der det her med, at vi, som I så på billedet i starten, er vi en rigtig stor forskergruppe, så der er nogen, der er eksperter i Fit First, der er nogen, der er eksperter i skolemad, der er nogen, der er eksperter i lokalsamfundsindsats. Og vi sidder på 5 forskellige forskningsmatrikler, så det her med at få koordineret os selv internt, sådan så at vi fremstår tjekket, og at der ikke hele tiden er 1000 forskellige mennesker, der ringer til skolerne og spørger, hvad nu med det, og hvad nu med det, og det har også været en udfordring, og derfor er det, og så vi arbejder hele tiden på at prøve at samarbejde så godt som muligt, så det netop bliver en koordineret indsats, sådan så børnene og forældrene oplever det som en samlet indsats. Og så til sidst, så er det det her med, at jeg sagde jo i starten, at et af de vigtigste formål med projektet er, at vi også gerne vil arbejde med social ulighed. Vi vil rigtig gerne gøre noget for de børn, som har mest brug for det. Og det synes vi jo også, vi gør, blandt andet gennem skolemadsordninger med Fit First, som jo for alle. Men der er også bare nogle af de komponenter, vi har, hvor vi for eksempel har forældrearrangementer, hvor vi inviterer forældre ind på skolen til at høre et oplæg om børns digitale vaner for eksempel, eller når vi holder familiearrangementer på skolerne, hvor familierne bliver inviteret ind, så er det der er nogen, som det er rigtig svært at fange, og måske dem, som vi egentlig helst gerne vil nå. Og det, der er vores erfaring der, det er, at det der simpelthen er nødvendigt, det er sådan det der lokale engagement, at når det lykkes, så kan det lykkes at få fat. Så på en af vores skoler har vi haft en vildt engageret pædagogmedhjælper, som simpelthen kørt rundt til nogle af familierne og sagde, hey, husk nu det i aften, kom nu med, det bliver sjovt. Sådan. Og så kan det lade sig gøre.
Men det kræver virkelig sådan et fokus og en dedikation fra de folk, der kender skolen og kender familierne. Og der bliver jeg bare virkelig imponeret nogle gange over det engagement, jeg ser ude på nogle af de skoler der. Så ja, det var, hvad jeg havde valgt at tage med i dag. Jeg håber altså, at det er nogenlunde interessant at høre på, og det givet jer et indblik i, hvad det er, vi arbejder med, og ellers må I endelig stille spørgsmål, når der er tid til det bagefter. Ja.